se sit år, ikke? Så ved man, når det år er gået, og vi møder hinanden, så snakker vi på præcis samme måde, som da vi forlod hinanden begge to. Ja. Så meget, jeg har til nøjerne. Også da man så sådan 70, så er det bare åndefyldt, der var den godeste ryger nogensinde. Og hvis børn og børnebørn sidder der og kigger og tænker, what the fuck, bedste, mand? Prøv lige at overveje, jeg slår op bedsteren hele deres liv har bare været sådan en, der ikke sagde særlig meget vasket tøjet og lavet flødeskumskager. Ja, det er helt fint. Og så kommer bedsteren ind på besøg. Kan du huske den gang, det var så fuck, det var nogen af de sygeste fucking ryger i K-Town. Jeg er bange for, hvis jeg får børn, ikke? At dine alder er sådan 4 år, ikke? Går sådan, det var ordentligt god syn. Fordi de er bare blevet vant til det derhjemme og sådan. Fuck, det ville være fint. Jeg ved hvad med, at vores børn kommer til at tale så sjovt i forhold til de andre i klassen. De skal blive samme klasse. Ja, vi er nødt til at blive gravide samtidig. Ja. Er du frisk? Ja, er du frisk? Ja. Vi får børn samtidig, så kan de lege. Hvad nu, hvis man gerne vil have et barn før? Hvis nu du bestemmer dig for, at du gerne vil være 30 børn for børn, og jeg gerne vil have et barn nu, så bliver du også nødt til at få en på det andet tidspunkt, hvor jeg også får en. Og jeg sletter aldrig den her video. Jeg sletter den aldrig, fordi jeg har din tilladelse til, at vi får børn sammen. Hvor er det bare anti-mig. Jeg skal nok lade være at sige det til nogen, men... Ja, sammen. Okay, jeg svær, jeg gør det. Jeg skulle bare ikke have været med. Vi lavede som om vi ikke har sagt det. Vi klipper det klart. Ja. Giv mig noget joint. Jeg er smøgtrængende, men jeg gider ikke tage ind, når jeg var joint. Du må godt skifte sig. Ja. Jeg bliver lidt stresset. Ned. Tryk ned. Det vil jeg gerne høre. Skal vi have noget graffiti? Nej. Kom tilbage. Jeg var på LSA nu. Ja. Ej, nu slutter den. Du kan godt høre den igen. Nej. Jeg kom nu lige om, det skal lige sjov anden gang. Ej, nu blev den bare væk. Gå ned. Det var det, jeg gjorde. Okay, lad være gå ned. Vi gør sådan nok. Der var den. Okay, det er lige så underligt anden gang. Oh my god, det lyder som Privates onde tvillingesøster. Nej. Du skal sætte den på video for MySpace. Jeg gør det. Jeg tør ikke høre den igen. For den var den ikke lige så underlig for dig anden gang? Jo. Nej, jeg sidder og tænker, at drengene er en god. Den er ikke særlig god. Jeg så der skulle være en sang, der er præcis magen til den. Og så hvordan skifter man? Tryk ned. Jeg havde de der Nokia nede. Ja, sådan her. Hallo! De er der hele tiden. Ej, nu vil jeg bare gerne have, der kommer en til. Vi hører noget nu. Nej. Vi hører noget. Gud. Hvad er vi der? Ja. Den skal vi høre. Det er gerne ikke. Men ligesom, jeg ved godt, det er forkert, det jeg siger. Vi har ligesom om, at vi har siddet her, og da vi satte os her, så var der helt tørt, og så det regnede imens. Du tager fejl. Men det er bare så vigtig tanke. Det kan ikke bare være, hvor nice, at bare begyndte at regne, og så sad her, og så holdt det op, når vi gik.
Det ville faktisk være rigtig hyggeligt. Oh my god, jeg er min mor. Det ville faktisk være rigtig hyggeligt. Hej, Lise. Hej, Kirsten. Ja, det er Du, Kirsten. Hun vil aldrig sådan, ej, hej, Lise. Jo, hun vil. Jeg kan lige se det for mig. Hvad? Nu kigger jeg ned på din BH igen, og jeg tænker, den er ligesom fra i gamle. Jeg tror, jeg bare er chokeret over, man kan se den BH. Ej, jeg tager som en syg poptøs. Jeg har trøjen på popmåden. Oh my god. Hvorfor har jeg det? Så Fordi du pop indeni, mand. Nej, jeg skulle bare tage mig selv på katten, for hvad den skulle. Ja. Det var det. Det er Nytorv. Jeg tror ikke det her, men Vi skal have det Nytorv. Lige her i hvert fald. Ja. jeg tror det er et andet sted. Der er nogle rundt omkring på gaderne, er der nogle små steder, hvor der også er ret. Ja. Men jeg ved det ikke, men jeg tror ikke det her. Nu får du en tip på mig, så jeg snakker med den samme. Hvad? Er den samme film hele tiden? Ja. Du får på filmen, lige så snakker med den samme. Ja, jeg tror ikke det her. Fuck, hvor Jeg nice. håber ikke det her. Det er sikkert det være. Jeg kan ikke engang huske, hvorfor vi fik gratis eller sten i min drøm. Nå ja. Men den ender Ligesom jeg forleden dag drømte vi til heroin. gjorde det. Ja. Nå ja. Ja. Jeg håber ikke, det betyder, at vi gør det på et tidspunkt. Det ved jeg ikke. Det finder vi vel ud af. Jo. Jeg håber det. Så er jeg skuffet om det. Og det underlige var, at heroin var lavet af håndsætte. Ja, og vi sad og tog det med et sugerør. Så det var en lidt festlig heroin-drøm. Min drøm må jeg bygge LSD. Den endte rigtig, rigtig dårligt, og jeg tror også, vi var et eller andet sted henne. Jeg tror, vi var hjemme hos min farmor eller sådan noget. Vi var i hvert fald i Odense. Nå ja. Hvis vi nogensinde besøger din farmor i Odense, så håber jeg ikke, det sker. Vil du ikke have gratis eller sted? Jo, men du sagde, det endte dårligt. Det var ikke mig. Men jeg kan overhovedet ikke, at det skete. Jeg kan bare sige, at jeg er særlig glad, da jeg vågnede. Jamen, det kan jo være mange positive ting også. Hvad kunne det være? Det ved jeg ikke. Finder vi ud af. Det er lige den der en. Jeg synes bare, det er nøjeren, at din underbevidsthed går og tænker på, at jeg skal være kærester med Niklas igen. Det må bare ikke ske. Jeg tror faktisk, det er så jeg vil kigge selv, at jeg glas på dig. Du stikker ordentligt meget. Stikker det også for dig? Så. Du vil have glas på? Og jeg sidder også i det. Hvad? Jeg sidder også i det. Nu skal vi smøre nogle kykkels. Ja. Jeg frøder på. Det er jeg også.